Ja, vi har så valgt nogle tilfældige punkter, som du kan se. Så er vores A 1,1 og 1,80, og vores B det er 200,1 og 0,1. Og meningen med, at vi så havde de her punkter, det var, at vi skulle finde vores retningsvektor, og det gør vi så på følgende måde, hvor vi trækker vores A fra vores B1, altså A1 minus B1, og A2 trækker fra B2, og A3 trækker fra B3. Hvor vi så indsætter vores A og B koordinater i formlen. Og det ender så med, at vi får retningsvektoren minus 199,0,179. Efter vi så har fundet vores koordinater til retningsvektoren, sætter vi retningsvektorens z-koordinater ind i parameterfremstilling for xy-planen. Og da vi har med xy-planen at gøre, så regner vi med, at vores z-koordinat er lige med 0, så derfor sætter vi z lige med 0 på venstre side. Der har vi så efter isoleret t til at være minus 1. Det samme gøres for zy-planen, hvor vi derefter går ud fra, at x er lige med 0, og igen isolerer for t. Der har vi fået t til at være 1 over 199. Til sidst gør vi så det samme igen for y i xz-planen, hvor vi går ud fra, at y er lige med 0, da vi har med xz-planen at gøre. Og der isolerer vi så t til at være lige med 0.